Hvad så mænd, kvinder, drenge og børn? Velkommen til min YouTube-kanal! I dag vil jeg fortælle om mine 95 teser! Og nu vil jeg læse mine 95 teser op for jer. Da vor Herre og Mester Jesus Krist sagde, gør bod og så videre, ville han, at hele de troendes liv skulle være en bod. Således sætter jeg en lille indgå i himlen og gennem mange trængsler end gennem fredens sikkerhed. Ned til kirken og sætter denne op. Og lad os så sætte mine 95 teser op. In the arms of the angel, fly away. But my hope will never die. Nej, lig, jeg har...